Minecraft. Hej og velkommen til min Minecraft video. Cactus. Yes. Cactus. Nu er vi ikke inde på en multiplayer server mere. Vi er rendt ud af den server, så fordi den lægget for meget. Gik du til. Men der er ellers et par stykker ind på den her. Nede med sejtrappe. Hvor er min skraldespand? Der er min skraldespand. Skal vi se, har vi noget guld? Ja, der har vi der. Og noget, det skal vi også bruge. Har jeg nogle sticks? Nej. Det var her nu. Nå, så tager vi den lange trappe. Farvel. Jeg tager den lige på pause, så jeg skal lige ned ad trappen først. Så er vi nede ad trappen. Ja, den var på pause før. Godt. Så bare så man kan finde det. Der var det. Så bare lige hurtigt tage den her. Gulde ting her. Golden axe og en 2 spader. Sådan. Jeg vil egentlig bare lige vise jer, hvad jeg har lavet i den her uge. Det er bare sjovt det der. Nå, jeg vil bare lige vise jer, hvad jeg har lavet. Egentlig bare lavet i den her uge her. Det er jo faktisk bare det, jeg egentlig vil vise jer. Så jeg har ikke lavet så meget. Det er faktisk det eneste, jeg har lavet, det er at høste min sukkerfarm, når jeg lavede det der hus. Så har jeg lavet et fodboldmål om, hvor jeg skulle prøve at teste en speciel mod, som ikke var særlig funny. Men så her ligger jeg snart en video ind på YouTube, der viser, at min fodboldbase stadion er bygget. Den har jeg kommet til at slette, men det gør mig lidt bra. Fuck ham. Nå, men ellers så vil jeg bare sige farvel YouTube.